God torsdag morgen her fra Agritechnica 2023. Vi står på Hartzenbickler stand, og det gør vi simpelthen fordi, at her til morgen der er der blevet frigivet en masse penge i en teknologipulje til besparelse af kemi i dansk landbrug. Der er 3 kategorier. Det er planteavl, kartoffelavl og gartnerier. Og som alt andet, når EU og staten er med indover, så er det lidt kompliceret, så det er faktisk nødvendigt med et manuskript til det her. Vi har 13 kategorier fra Nordisk Agroimport med i puljen, og dem vil jeg gå igennem i den her video. Og jeg beklager på forhånd, men det bliver en forholdsvis lang video. Men vi tager dem en af gangen, og så må vi se, hvor vi ender hen. Ja. Det første vi starter med, det er kategori 6-7, som er en komplet båndsprøjte. En båndsprøjte er jo i teori bare en radrenser med dyser på, og derfor så kan vi fra Nordisk Agroimport via Hartzenbickler også levere det. Fronttankene de får vi lavet ude i byen ved Brødentoft sprøjtespecialisten, så der er fuld knald på kvaliteten der også. Hvis man lige hurtigt skal tage den og kigge herned, så er det jo parallelogrammet, som vi kender det fra en ganske almindelig radrenser, hvor man så enten vil have et renseskær plus en dyse, eller man vil have en skærm med en dyse i, og så en dyse ude ved siden af. Det her, det er Hartzenbicklers gamle parallelogram. Det nye, det er herovre. Ikke at det gør så meget ved selve båndsprøjten, men det er jo bare for at vise, at vi får noget mere frihøjde, når vi skal løfte fra i enderne og så videre. Det, der kan søges tilskud til, det er en komplet båndsprøjte, det vil sige, det er inklusiv fronttank og det hele, så den er køreklar. Og det kan vi også levere hos Nordisk Agroimport. Den næste teknologi, den hedder 610, og det er robotbaseret ukrudtslugning i afgrøderækker. Og til det har Nordisk Agroimport en aftale med tjekkiske Ulmana, der har en af verdens bedste intelligentkameraer til genkendelse af afgrødeplanter. Det vil sige, jo flere gange man kører hen over rækken med kameraet, jo bedre genkender den planten, og jo længere ind til kan man rense. Det vil også sige, at man ikke behøver alle mulige logaritmer osv. Man kører over rækken, fortæller den, hvad det er, du skal genkende, og jo flere gange du kører, jo mere genkender den det. Den renser i rækken med 2 fingre, og kører i rækken hele tiden og kører ud ved afgrøderne og ind igen bagefter. Den næste teknologi, den hedder 612, og det er kornradrenser. Kornradrenser her, der menes med en rækkeafstand på maks 30 cm. Kornradrenseren fra Hartzenbickler, dem har vi her i en kortere og en lang version. Det kan naturligvis være front- og bagmonteret. Igen det gamle parallelogram, og det nye parallelogram, det har vi hernede, på den her nede. Kornradrenser, de kan leveres med og uden sideskifte, med uden kamera osv., som vi også har. Ja, der er ikke så meget mere at sige til det, fordi det er en ufattelig simpel renser. Der er sådan set kun gåsefoden og et parallelogram, mere eller mindre. Der kan naturligvis tilvælges en ukrudtstrile, hvis man vil det, men umiddelbart så er der lagt op til, at det bare er gåsefoden og parallelogrammet. Næste teknologi, det er 613, almindelig radrenser med afgrøderækker over 30 cm. Det vil sige, det kan være majs, det kan være sukkerroer, det kan være næsten alt mellem himmel og jord, bare du over 30 cm i rækken. Og til det, der har vi jo en specielt meget aggressiv renser til majs med stjerneruller. Vi har et duplex parallelogram her, et specielt parallelogram til, hvis man vil rense helt ind til rækken, men også i brede afgrøder. Så har vi selvfølgelig til sukkerroer her med afgrødebeskyttere. Der er fingerrenser, og der er også til sukkerroer eller majs med afgrødebeskyttere med ruller på. Alle Hartzenbicklers renser kan naturligvis udstyres med deres såkasse er herovre bagved, monteret på strilen der. Det kan også monteres på renserne til efterafgrøder, eller hvad man bruger det til. Og det bliver højst sandsynligt det nye parallelogram fra Hartzenbickler, der kommer på de radrenser. Det smarte ved det nye parallelogram, udover at det har en meget høj løftehøjde, frihøjde,
det er, at der er en skala her til, når man skal justere bredden på selve skæret, eller rensebredden. Og det vil sige, at man ret hurtigt kan se, hvorhen man er på skalaen, så man rammer enten 50 eller 75 cm, eller hvor man nu vil være henad. Og derfor kan bruge den samme renser til at rense flere forskellige ting. En anden ting, vi lige skal have med på radrenserne, det er, at Hartzen Bickel har udviklet de her nye renseelementer, så det er 19 nøgle over det hele. Uanset hvad man skal have fat i, så er det hele lavet med 19 nøgler, for at gøre det nemt. Det skulle lige med. Så kommer vi til teknologi nummer 616, og 616 er lidt en speciel teknologi. Det er destruktion af ukrudtsfrø på mejetærskere. Til det der har Nordisk Agroimport en aftale med Harrington Seed Destructor nede i Australien, som har 30 års erfaring i destruktionsmaskiner til mejetærskere. Destruktion på mejetærskere i Danmark er noget, der ikke er vundet indpas endnu. Det er jo smart, hvis man vil sin spildfrø til livs eller græsfrø til livs osv. Resistent græs, den kan have en kill rate i nogle græsser på helt op til 98%. Og hvis man virkelig har problemmarker med resistent græs, så er det en løsning på det. Og der kommer en video af en Harrington Seed Destructor lige her. Så er vi kommet til næste teknologi. Det er teknologi i kartofler. Og vi starter med nummer 6-7, som er en kartoffelrenser med minimum 2 rækker. Til den løsning, der har Nordisk Agroimport gennem Hartzen Bickel løsningen med stjerneruller, hvor man skråtstiller stjernerullerne op på siden af kammen. Og til toppen af kammen, der har vi fingerrenserne. Det er den ene løsning. Den anden løsning er disks eller skiver, om man vil, der kører på siden af kammen og hyper jord på. Man kan sige, at stjernerullerne de trækker lidt jord af, hvorimod diskene de hyper lidt jord på. Det er hvilket temperament man er til. Begge dele er lige godt. Men vi har begge dele hos Nordisk Agroimport. Den næste teknologi, vi er kommet til, det er 7.7, og det er den samme som 7.6. Det er bare minimum 6 rækker, og så skal det være med variabel ramme. Det vil sige, at vi skal over og have fat i et hydraulisk sideskifte. Og til det har Hartzen Bickel 3 forskellige størrelser at vælge imellem. Medium, large og extra large. Det er extra large, der sidder på her. Udover det, så kan den monteres med kamerastyring selvfølgelig. Vi har en stor dobbeltvirkelig cylinder nede i bunden til, der både kan trække og skubbe samtidig, så vi har fuldstændig styr på, hvor vi er henne. Der er store hjul, der går ned i marken, der nærmest ligner godsbanehjul, så vi er helt sikre på, at trepunktsophænget, det er der, hvor det skal være. Det flytter sig ikke, mens den styrer renseren. Det kan vi også selvfølgelig, og det er minimum 6 rækker. Så er vi kommet til teknologi 7.8, og vi er stadig i kartofler. Den hedder ukrudtsrensning og vækststandsning i kartofler med minimum 2 rækker. Ukrudtsstansningen, den skal jo i det her tilfælde være mekanisk med en klipper, og der arbejder vi på at få fat i en klipper fra et firma nede i Holland, som simpelthen klipper, hvor klipperknivene er formet som kammen, så den klipper over hele kammen. Når vi så har gjort det, og fået smidt afgrøderesterne ned i bunden, så skal vi selvfølgelig have dækket kartoflen til, og det bruger vi så disken til fra vores renser. Det er en meget, meget, meget simpel måde at gøre det på, og igen, så kan renseren jo bruges i løbet af foråret også, så det er den løsning, vi har valgt i Nordisk Agroimport. Den næste teknologi til planteskoler og gartnerier hedder 8.5, og det er lugerobot til ukrudtsbekæmpelse i rækken. Lugerobotten, vi har adgang til i Nordisk Agroimport, kommer fra tjekkiske Ulmana og er med en af verdens bedste intelligentkameraer til plantegenkendelse. Og det vil sige, at jo flere gange den ser planten, jo bedre kan den genkende. Det betyder også, at man ikke skal have alle mulige logaritmer ind i IT-systemet, for at den kan genkende planterne. Man beder den om at genkende noget, og jo flere gange den ser det, jo bedre kan den genkende. Der kommer en video af den lige her. Det sidste, det er teknologiløsninger til frugt, bær og planteskoler. Og der har Nordisk Agroimport et bud på de teknologier, der hedder 8.9, 8.10, 8.11 og 8.12. 8.9 og 8.11 er sådan set ens. Den ene er bare til frugt og bær, og den anden er til planteskoler. Og det er en enkeltsidet renser, der renser ind mod rækken af træer.
Vi har jo masser at vælge imellem her hos Hartzenbickler og alle mulige forskellige løsninger. Og udover det, så har vi adgang til et andet firma nede i Østrig, som er specialiseret i at lave rensning ved planteskoler og frugt og bær. De andre to løsninger, 810 og 812, det er tosidigt, så sådan set det samme, bare hvor man renser til begge sider. Og igen, vi har adgang til stort set alle renseelementer, der findes i verden, igennem Hartzenbickler og igennem det andet firma i Østrig. Der har vi en masse viden og en masse teknologier til rådighed. Så det kan vi også levere på hos Nordisk Agroimport. Det var de 13 punkter, vi lige umiddelbart havde med på teknologilisten fra Nordisk Agroimport. Udover det, så er der jo selvfølgelig en masse andre ting her ved Hartzenbickler. Der er Airflow-strilen her bagved med luftcylinder i stedet for fjeder og vejer og en masse andre ting. God gammeldags strile nede i bunden til hvor der er mulighed for at sætte en spredekasse på til at sprede efterafgrøder osv. Og så kommer de med den helt nye locator herover, som har været i både effektiv landbrug og maskinbladet. Så der er fuld knald på mekanisk ukrudtsbekæmpelse hos Hartzenbickler, og det bliver virkelig, virkelig spændende at følge fremadrettet.